Det er sommer i Danmark. 2 børn skal mødes og spille rollespil. De har aldrig mødt hinanden før. Det her er Dagmar. Hun høster både marker og passer dyr. Altså på sin telefon, når hun spiller Hay Day. Men i virkeligheden har hun ikke set skyggen af træ i flere uger. Det her er Signe. Hun er vokset op i den vilde natur i Jylland. Hun har siden da flyttet til København og har mistet jordforbindelsen. Hun lever et kedeligt indendørs københavnerliv, selvom hun stadig inderst inden længes efter at komme ud i naturen igen. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Dagmar. Hvad hedder du? Jeg hedder Signe. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Rigshospitalet. Nå. Jeg kommer fra Sønderjylland. Nå. Er du spændt? Om jeg er hvad? Er du spændt? Om jeg er hvad? Spændt? Hvad? Er du spændt? Hvad betyder det? Glæder du dig? Ja. Glæder du dig? Nej. De 2 piger skal nu ud i skoven og møde deres spilmester. Bedste ønsker, unge rejsende. Jeg er jeres spilmester, Martin. I skal ud på en farlig rejse, og til det har jeg brug for grej. Til dig, Dagmar, nu din dur, får du din brynje og dit våben. Og til dig, Signe, nu din dur, får du en brynje og mit eget elskede våben, Narsi. Vi skal drage ind i det mørke barte for at finde den onde skraldetroldmand, der forurener skoven, der engang var så flot og grøn. Men se det nu, det hele er blevet trist og grønt. Drag ind, og vi kæmper de mange farer, og forhåbentlig kommer ud igen på den anden side. Ingen sværd kan såre mig. Det er mig, spilmester Martin. Vi gjorde det, unge rejsende. Vi har reddet Barteland. Men der er mange andre Bartelande rundt i hele verden. Mange skraldetroldmænd, der forurener vores natur. Og mange andre modige krigere, der vil træde op til at redde det. Inden I drager videre, så må jeg bede om at få jeres gejl tilbage. Vi har et meget lille budget, så det skal bare lige. Drag videre, inspirer ungdommen. Vi har brug for dig til at redde Barteland.